Så, hvad laver I? Så det bare hygge. Er det hyggeligt? Godmorgen 9. klasse, og velkommen til en skøn mandag morgen. Jeg håber, I har haft en dejlig uge. Det er altså fredag. Det er fredag? Ja. I fucked your bitch, you fat motherfucker. Westside, bad. Love is in the air. Så, hvordan har du det? Altså, jeg havde de der solbriller på i går. Jeg synes bare, de så lidt seje ud. Du kan bare fucking tage min swag, bro. Hvad vil der ske der? Du er da bare en taber. Kalder du mig? Prøv lige at se den der. Ej, den ser lidt mærkelig. Så jeg mente. Nej, ikke nu igen, Esther. All day I ain't your mama. Ej, Esther, er du overfor? Nej, men det var fordi, at jeg spildte bare vand ud over det hele. Og jeg havde mobber mig bare. Det kan jeg godt forstå, det er virkelig trist. Hvordan er det der til at føle? Det gjorde mig meget ked af det. Ja, kom med her. Psycho killer. Qu'est-ce que c'est? Sunshine, lollipops and green balls. Hot dog! Hey, hvad laver du? Jeg nyder bare liv. Don't worry about a thing. Logaritmen af to tal, så er det faktisk det samme som at tage logaritmen af hvert tal en af gangen. Er der nogle spørgsmål? Ja, hvad har den der med noget at gøre, den der nede i hjørnet? Den der? Ja, hvad Det er bare en trekant. Nå. Okay, og så skal I huske, at I skal huske til at spørge, det er vigtigt. Ja, hvis I lige husker at holde fokus, så er der 4 minutter til frikvarter. Og så håber I kan være fokuseret indtil da. Ja, hvad siger Emma? Altså, hvornår har vi egentlig frikvarter? Det har jeg lige fortalt dig, Emma. Det er om 4 minutter. Men hvornår har vi egentlig spisefrikvarter? Altså, vi havde spisefrikvarter for sådan 2 timer siden. What? Ja? Er der nogen? Giv mig en bad boy. Jo, tak. Jeg siger det bare lige. Der er en gammel dør. Nej. De piver begge to, når man skubber til dem. Vivian, ved du godt, at klokken er 5 om morgenen? Ja, det kan jeg gøre. Nå, ja, okay. Um Dativ und guten Morgen, Elma, Felix und Mathis. Schön, dass ihr eine halbe Stunde später in Herz im Sinne ausgemacht habt.